Velkommen til JA's ligningsunivers. Og i dag vil vi se, hvordan vi ganger to parenteser med hinanden. Følg med! Okay, vi starter ud med at vi ganger det første led i den første parentes med det første led i den anden parentes. Altså 6x gange 8. Det giver 48x. Så ganger vi 6x med minus 7. Og på grund af at minustallet er det stærkeste, så bliver det altid minus, når du ganger med et minustal. Så det er 6x gange minus 7. Det giver minus 42x. Okay. Nu ganger du så i den første parentes det andet led med det første led i den anden parentes. Altså 5 gange 8. Og det er plus, fordi det er plustal, 40. Så ganger du så andet led i den første parentes med andet led i den anden parentes. Altså 5 gange minus 7. Det giver minus 35. Godt så. Nu vil vi så forkorte de tal vi har. Så siger vi 48x minus 42x. Det giver 6x. Så siger vi 40 minus 35. Det giver plus 5. Sådan ganger du to parenteser med hinanden. JA out.